Hallo, så gode veninder, og velkommen tilbage til endnu en Roblox-video. Jeg skal lige sige, at dagens episode, jeg har ingen anelse om, det bliver godt eller ej, fordi jeg har ingen anelse omkring spillet. Men jeg så det her spil i dag. Jeg så Fishing Simulator på frontsiden af Roblox, og jeg tænkte, sidste simulator, vi prøvede af, det hed Viking Simulator. Det var faktisk vildt, vildt godt. Jeg kunne meget godt lide det. Og denne gang tænker jeg, hvis vi prøver at tjekke sådan Fishing Simulator ud. Og hvis vi tager et kig på det, det er et spil omkring, at man skal fiske, ikke? Og så langt, så godt. Det havde vi nok regnet ud. Men jeg forstår ikke, det kom på sådan frontsiden. Og jeg har lige siddet og optaget noget andet, og så poppede det her bare op lige efter. Og jeg tænkte, det så meget interessant ud. Så det er, der er dræbervaler. Der er en ny båd, der er 6 nye fisk, der er alt muligt. Og jeg ved ikke rigtigt, om jeg har spillet det her før. Det kunne egentlig godt være, at jeg er lidt usikker. Har jeg det? Nej, det er så 2019. Okay, så jeg tror ikke, jeg har prøvet at spille det før. I hvert fald, jeg tænker, at vi skal prøve at tjekke det ud. Allerede fra start af er der svedig musik. Prøv lige at dyrke det. Okay, så hvis du trykker play. Jeg håber virkelig... Ja tak. Ja tak, om der er musik hele vejen igennem. Hej der, mit navn er Cody. Velkommen til Port Jackson. Er du sikker? Er du i hvert fald ligesom at blive en mesterfisker? Ligesom mig? Ja, det kan eller ligesom de andre? Ja, det kan jeg lade dig høre. Okay, du skal prøve at tale med bedstefar Master Rodney. Han er ligesom en tidligere fisker. Okay, så det er meget nice. Han er derhjemme. Du skal... Okay, så vi går hjem og taler med ham. Jeg har ingen anelse om, hvor han er henne. Okay, så... Hvis man var i tvivl, så er der pil hele vejen igennem. Og det ser mega cool ud. Prøv lige at dyrke det, man. Mega cozy. Okay, så... Rodney's home. Enter Rodney's home. Det kan jeg love dig for, vi skal. Hallo, Rodney. Er du hjemme? Oj, der er det, Rodney. Åh, hej det, ja. Det har altid været sådan nice, eller sådan... Rart, fedt at se nye ansigter. Jamen det er bare lækkert omkring de her hjørner her, det må jeg nok sige. Okay, så mit navn er Rodney, men folk de kalder mig bare Rod for fiskestang eller hvad. Okay, så jeg tror at jeg gætter på at du er på øen for ligesom at starte din egen fiskekarriere. Det kan jeg love dig for, jeg er, mand. Okay, men du har brug for noget hjælp omkring de her sådan egne. Okay, jamen det er jo sagtens godt, det er jo sagtens godt. Okay, så... Vi har fået en wooden rod! Fantastisk! Vi har fået en wooden rod! Okay, så det er så, hvad det er. Det her er din første fiskestang. Eller det her er min gamle første fiskestang. Den hjalp mig med sådan at fange tusindvis af fisk. Mange tak, hvad skal jeg gøre? Du er nødt til at ligesom at bevise, at du er noget værd omkring denne ø. Okay, det er jo sagt, det er jo sagt. Indre problem. Ikke alle sammen er naturlige fisker, eller noget af det stil. Så du skal ligesom vise mig, at du har færdighederne. Okay, så det vil sagtens gøre. Intet problem. Første ting, du skal gøre, det er ligesom at fange 3 fisk. Altså, det lyder mega nemt, gør det ikke? Okay, så disse fisk, de svømmer omkring øen. Okay, så det er vi sagtens gør. Ved du hvad? Ud med os. Vi skal have fanget 3 fisk til Rod. Rodney Rod. Okay, så aquariums. Det lyder cool. Men for boblerne, de ligesom viser sig. Det gør vi. Og så skal man ligesom holde den sorte linje inden for det grønne areal. Okay, så det er vi sagtens gør. Intet problem, altså. Så jeg er ved at samle den sidste... Jeg er ved at fiske den sidste fisk op. Og ved siden af mig står Rayman. Hej Rayman, det er godt at se dig i min gamle tonskjold trøje og min gamle tonskjold julebukser. Okay. What a combi. Og så det er så, hvad det er. Men man skal ligesom have den her black line i det grønne areal, og det gjorde vi. Og du fik en uncommon copper band et eller andet fisk. Den ser nuttet ud. Prøv lige at se den. Den ser mega nuttet ud. Altså, vi har fanget nogle fisk. Vi har faktisk fanget 3 fisk. Og det var nok, til vi kan gå tilbage. Er det ikke det? Bring 3 fisk til Mr. Rodney. Det kan vi sagtens gøre. Rodney, er du hjemme? Han er hjemme. Fantastisk. Woo! Jeg vidste, det var dit blod knægt. Jamen, mange tak. Nu hvor du har dig selv nogle fisk, så kan du sælge dem for coins. Tag og besøg Caster. Okay, så Caster er nede ved docksene. Han kigger altid efter at få købt nogle fisk eller valuable items. Det kan være, at vi får nogle dyrebare items. Okay, så vi skal tilbage til Rod, når vi er færdige. Hvor er det henne?
Snowman. Okay, så lad os lige se. Jeg ved ikke. Er det Rod? Nej, det er det. Nej, det er Great Fish. Så Rod, han var ved dokken, var han ikke? Han er 100 p ved dokken. Det er bare lige, hvor han er henne. Vent. Der. Er det... Nej, det er radio. Det, der, Carter. Bum. Det var ham, vi skulle have. Så hallo, Carter. Slap af en fisk, mand. Så er lidt af en fisk. Hallo, Isa. Okay, så han siger, jeg vil gerne sælge ting. Jeg vil meget gerne sælge alle dem der. Og jeg vil meget gerne sælge alle dem der. Okay, så vi har 36 fisk lige nu. Okay, så vi skal sådan lidt tilbage til Rod, skal vi ikke? Hallo, Rod. Er du hjemme? Han er hjemme, mand. Godt klaret. Okay, du minder mig om selv dengang, hvor jeg var ung. Okay, så siden jeg har været her for i lang tid, i så lang tid, som jeg kan huske, vel og mærket, så kender jeg den her ø ud og ind. Okay, så fantastisk. The main place should be... Okay, så her kan man få supplies, der vil gætte os sikkert. Også der er tools, f.eks. en ny fiskerod, eller noget af den. Fiskerod. Fiskestang. Her kan man købe både. Og det her. Den sidste, men ikke mindst den vigtigste. Dit Akram. Akram? Ja. Okay, så det er, hvor du ligesom kan vælge at vise de mest sjældneste fisk, du har fundet. Åh, det kunne være cool at komme ud og finde de mest sjældneste fisk nogensinde. Okay, så tutorial over. Vi har fået 3 nye quests. Visit aquarium. Jeg tror ikke rigtig, vi har noget derinde, har vi? Man har ved sit eget aquarium. Enter Tortenskjold Aquarium. Og det er cool. Det er jo mega awesome. Okay, quest complete. Upgrade tier. Man kan upgrade tiers og alt muligt. Okay, så det der, hvad det er. Jeg tænker, hvad er det coins koster, det jeg spiller her? De koster sådan nogenlunde. Okay, så lad os prøve at gå herind. Hej Mitty. Ja, jeg vil meget gerne se sådan sejle ud på det åbne hav. Så jeg vil bare gerne lige vide, også? Jeg vil bare gerne lige vide, hvad for nogle både har du, ligesom du kan give os, ikke også? Hvis... Slap af, der er nogle dyre både der. Armored boat. What? Defensive boat for monster hunting. Det kunne være cool at komme ud på monster hunting. Okay, så jeg ved ikke rigtigt. Vi har nok ikke råd til den dyreste båd, vel? Jeg tror heller ikke i teorien, vi har råd til en båd. Hvad med, at vi opgraderer vores fiskestang? Fordi fiskestang, det gør så vi hurtigst muligt... det der, det er en armored boat, man. Okay, men fiskestang, det gør jo lidt så... hvad er det her? Epic, open, hvad koster det? 5.000, 1.000, 1.000. Okay, men fiskestang gør jo så vi hurtigere får fisk. Så jeg tænker, at vi smutter herind. Halløj! Vi kunne meget godt tænke os at købe... 11.000 moneters. 11.000 moneters. Sådan. Vi vil meget gerne købe noget. Og så tænker jeg, hook speed, reeling speed, strength, rarity. Vi kan ikke opgradere rarity, fordi den har vi ikke. Så vi så opgraderer det et par gange. Så jeg har valgt at tage reeling speed på rigtig højt. Fordi den gør nemlig, så vi hurtigere kan hælde dem ind. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Men F, så er der inventory. Okay, men det gør, så vi hurtigere kan hælde dem ind. Og så lad os lige se. Aha, håber på en fisk, håber på en fisk. Kom nu, fiskebase. Vi vil meget gerne have en fisk. Okay, så... Ja, prøv at se. Det går meget hurtigere nu, end det gjorde før. Rare bluefin tuna. Hvor cool. Okay, så... Vi har fået en blå tun. En meget sjælden blå tun. Og jeg håber lidt, den kan give os vanvittigt mange moneters. Det er lidt det, der er sådan omkring. Jeg kan også tage, at den giver os mange moneters. Ikke? Man kan trykke M. Hvor cool. Der er maps, og man kan tage steder hen. Ej, det er nice, man kan tage alle mulige steder hen. Prøv at se. Jeg er lige ved at falde ud over. Hallo, Caster. Jeg har sækken fyldt med fisk. Nu skal du bare se. Vi har masser af fisk. Vi har 4 af de her copperband butterfly fish. Den ved jeg selvfølgelig godt, hvad jeg ikke også. What? Man får 61 coins for de der bluefin tuner. Ved hvad? Sælg dem. Vi får ikke særlig meget for det. Men vi skal heller ikke forvente at få særlig meget til at starte med. Jeg kunne dog godt... nej. What? Hvad skete der? Vi er fløj for afsted. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad koster en båd? Fordi det kunne være, at vi har råd til en lille båd. Bare en mikroen. Velkommen, vil du gerne købe dig en båd? Det har vi ikke råd til. Okay, så vil koste en båd mere. Lad os lige se. Ved du hvad, det kan vi godt gøre. 50 robux mere, så har vi en båd. Sådan, båd. Fordi jeg vil meget gerne have en båd, og så komme ud og sejle. Fordi så kunne det være, at det er nogen af jer derude, der ligesom spilte det her, der meget gerne vil være med ud og sejle. Okay, så lad os lige se her. Boat shop. Hvordan sætter man sit båd? Det gør man her, gør man ikke?
Jo, spawn boat. Hallo, er der nogen? Ved hvad, vi går lige herhen. For jeg ved, der er nogen, der fisker herhen. Hallo, skal I med på båden? Og der kommer Rayman. Kom Rayman, ned med dig. Blip, sådan. Okay, så tager vi ud. Jeg ved ikke, hvor langt ud vi kommer. Vi kan nok ikke komme særlig langt ud, før det er, at der begynder at komme hejer og monstre. Og jeg ved ikke, hvad slags monster der skal være i hovedet, vel? Men i hvert fald, jeg synes, det kunne være mega cool bare at komme et lille stykke ud af havnen. Jeg håber, I har fanget de fisk, I skal fange, fordi nu skal vi tilbage indad. prøv lige at se det der. De er bare snørte med, mand. Så det er vi nok. Det er vi nok. Det er vi nok. hvor er det godt, mand. Prøv lige at se det der. Snart. Øj, de er fandme fanget. De er fandme bare fanget. Ej, hvor godt. Så hvis vi nu holder til kaj her, ikke også? Da, og så smutter op og ligesom at få solgt vores fisk. Og så sad jeg og tænkte på en ting. Inde i supply shoppen, altså så man kan opgradere sin backpack. 2x XP. Her var der nogle ting. 2x XP, 2x coins. Interessant. Lad os lige se. Jeg har noget sådan til salg. Det har jeg da. Blup. Okay, så lad os prøve at tjekke, om der er, så man kan opgradere sin backpack. Det kunne faktisk være lidt dejligt, hvis det var tilfældet. Ja, løjse blegfin. Så lad os se her. Spears backpack, det er der. Det er der faktisk. Ah. Og den der, den har 24 pladser. Vi mangler dog lidt over 100. Så lad os lige købe den her, fordi så har vi nemlig råd til at købe den. Sådan, bum. Fantastisk. Jeg ved ikke, ændrer det her så? Nej, det gør det ikke, vel? Nej, det tror jeg ikke, det gør. Okay, så det er, hvad det er. Nu har vi købt en ny backpack, og den her kan holde meget mere, end den tidligere kunne. Lad os lige se. Ja, prøv at se det her. Den tidligere kunne kun holde 6 pladser, og den her kan holde 24. New species, uncommon angelfisk. Jeg har prøvet sådan at svømme lidt længere udenfor, som I ser, en lille smule længere udenfor. Og det kan være, der er andre typer fisk herude. Så jo længere ud man kommer, desto mere interessante fisk kommer der. New species, common Napoleon fisk. Den lyder cool. Det er den der grønne en. Den kan jeg bare godt lide. Og så er vi level 6 lige nu. Og vi, det går meget godt. Det går fantastisk lige pt. Jeg tænker, vi skal prøve at fylde vores inventory med fisk, og så komme tilbage og sælge dem. Så siger Dennis Nemo, og så er det bare sådan en gigantisk fisk, han hiver op med. hvor er det godt. Så er vores backpack fyldt, og vi skal tilbage og kigge på fangsten. Og det passer også fint, fordi de her, de er... Farvel! Hej! Farvel! det passer fint nok, fordi de her backpack, de er nærmest også lige fyldte. Det så i hvert fald sådan ud. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid de har stået og kigget, fordi jeg bare sådan passer mig selv. Man kan trykke på hornet. Er der lys på os? Der er også lys, og der er et horn! Hvad skal der ske, hvor der er et horn på en robot? Altså, det der var... det der ser cool ud. Men det så, hvad det er, ikke også? Farvel! Farvel, Dennis! okay, nevermind. Vi har selvfølgelig tænkt os at hente dig hele vejen igennem. Det er selvfølgelig, det er bare en beklagelse. Det er så, hvad det er, ikke også? Okay, så lad os prøve at komme op og kigge på det. Kom herind. Nej, det er ikke her mig selv. Det her var, hallo. Jeg har ikke engang tjekket, hvad har vi? Vi har mange fisk. Vi har ikke særlig mange nemofisk. Vi har 3 nemofisk. Men det er fint nok. Okay. Det er fint nok. Lad os prøve at sælge det. Har du noget at sælge? Det har jeg. Sælge det der, sælge det der, sælge det der. Vi er over 1000 igen. Ja tak, mand. Og jeg tænker lidt, at vi skal prøve... skal vi opgradere vores fiskestang? Det tænker jeg lidt, vi skal. Lad os købe den der opgradering. Fordi jeg mangler at opgradere den der fuld. Der er en fiskebog. Der herovre. Så vi kan fange. Og det der, det er en rock, er det ikke? Der er mange syge fisk. Prøv lige at se. Volcano Island. Der er en vulkan. Eruption Island. Der er jo alle mulige syge ting. Okay, så jeg ved ikke rigtigt. Hvis nu tager ud sådan og sejler igen, ikke også? Skal I med? Det skulle de gerne. Okay, vi har en ting her. First catch. Claim reward. Bum. okay, så der er en, hvor man ligesom skal fange hele 100 fisk. Og jeg tænker, den kunne vi godt prøve. Sea Creature Hunted. Du har hunted og dræbt din første sea creature. Jeg har ingen anelse om, what, 1000 sea creatures? Det er måske lige i overdøvning også. Men det er fint nok, det er fint nok. Jeg tænker, vi skal prøve... Hallo, gider I lade være med de der? Jeg tænker, vi skal prøve at svømme ud af. Level 10, Eruption Island. Jeg tror, vi har unlocket en ny island, kunne du gå dit der. Hvor er det fedt, det skal vi så meget prøve at tjekke ud, nu hvor vi er level 10. De andres backpack er fyldte.
Og det er der selvfølgelig ikke noget, jeg kan vise. Så må jeg lige fiske færdig her, og så lad os tage tilbage til øen igen. Og så lad os tjekke det der Eruption Island ud, hvis vi kan komme derud, vel og mærket. Jeg har ingen anelse om det tilfældet. Sådan, backpack fyldt, så lad os smutte tilbage. Jeg sad og tog et kig på det, ikke også, gutter og gutter. Jeg sad og tog et kig på det, Eruption Island, det er den hernede. Og jeg tænker lidt, at vi godt kan komme der til. Jeg tror dog ikke, at Rayman og Dennis skal komme der til nu, fordi de er nemlig ikke level 10. Men det der er jo ikke noget at gå ved, så må vi jo efterlade dem. Det der skal bare gøre ved, vel, kunne du gøre det der med. Jeg tænker, vi tager vores backpack, som er fyldt med én Nemo-fisk, eller så bare skodfisk. Skodfisk! Og så lad os sælge dem, og så lad os komme til Eruption Island. Vil du gerne sælge alt, det kan jeg love dig for. Bling, bling, bling. Det fik vi ikke totalt meget ud af det der, men det er fint nok. Vi har 778, og jeg tænker, hvis vi prøver at smutte til Eruption Island. Der er et leaderboard. Åh, hvor cool. Men lad os se her. Vil du gerne have et lift, det vil jeg meget gerne til Eruption Island. Jeg kan godt lide den effekt. Nej, det er vel. Okay, så jeg håber, at ned i turen. Du må... Okay. Prøv lige at se det her. Det ser jeg... Okay, bed om der ikke er nogen landdyr, okay? Fordi jeg har taget mit fiskespyd med, men jeg tror... Øj, der er en hul. Er det... Man kan gå ind i vulkanen. Jeg har ingen anelse om, hvad der er inde. Det der, det er Kai. Hej, Kai. Hej, Kai. Jeg har hørt, der er noget mega nice inde i vulkanen. Okay, selvfølgelig har du det ikke også, Kai. Selvfølgelig har du det. Er det den der oppe der? Var der ikke en oppe? Jeg mener, der var en oppe. Lad os lige se her. Jo, lava oppe. Det kan være, det er den. Ja, det er så... Okay, lad os prøve at klare lava op ind. Okay, så det der, det ser mega nice ud, jo. Og så indtil videre, så har det gået ok. Jeg har faldet ned en gang i lavaen, men det siger vi ikke til nogen, vel? Det siger vi ikke til nogen. Og jeg glemte lidt, man kunne sprint. Så noget af siden til, at var et hop, jeg ikke kunne klare. Men det er fint nok. Men er der mere endnu? Det der, det ser awesome ud. Jeg ved ikke, hvad det... Og det der, det ser også blød, men jeg ved ikke, hvad det der det er. Er det sådan en laser, der prøver at skyde en, eller... hvad er vi ude i? Okay, så herhen, herop. Det der var du tæt på. Okay, hvad skal man her? What? Jeg har ingen anelse. Men skal noget med den der? Ej, vi skal tilbage igen. Gud, vi skal tilbage igen. Nej. Det er fordi, man skal den her vej udenom. Ej, så snyder de os. Okay, så det vinder. Det vinder op her. Ej, det bliver jo lige pludselig en op i video i stedet for. Okay, så lad os gå. Det her, det er altså en mega nice ryggrad. Det er jeg ligeglad ved, hvad du lige siger, ikke også? Eller... Slet det for jer, by the way. Så good og good inner. Jeg tror jeg har gjort det. Ja. Og så der var en eller anden grund til, at jeg ikke kunne komme over. Og det var, at man skulle aktivere den der gun der, mand. Okay, så over her, over her, over her. De flytter sig. Det havde jeg ikke engang set. Ej, hvor nice. Okay, så jeg tror lidt, at jeg er ved at klare op i den. Op i den er faktisk rimelig lang, hvis jeg sådan skulle se det. Den er faktisk rimelig lang. Den er længere, end jeg havde troet. Og den ser mega awesome ud. Det er der op, ikke også? Det er faktisk rimelig svært. Det skal jeg ærligt kende. Det er faktisk rimelig svært. Der er alle mulige veje, hvor man ligesom skal komme ind og tjekke ting, og så skal man... Ej, så var der noget der, og... Ja, hister her. Der er mange ting, man skal aktivere, og jeg synes, det... Ja, det er måske... Jeg synes, det er en lille smule svært. Jeg tror, jeg brugte 4 gange nu, eller 5 gange, og jeg synes ikke rigtigt, at min figur holder fast på de der. Lad os lige prøve en sidste gang. Virker det ikke nu? Nej, okay, så tænker jeg lidt, at vi bare går ud og fra, fordi det der, det var der nederen. Okay, så jeg ved ikke rigtigt, kan man sådan ind, who can enter my aquarium? Nej, kan man overhovedet komme ud og fra? Er der sat en race quit button? Nej, kan man reset? Hjælper det overhovedet? Jeg tror ikke, det hjælper godt, okay. Jeg tror, at man er bakket ind, indtil man er klar den. Er det tilfældet? Nej, vi er ude nu. Vi er ude nu, mand, heldigvis. Men ved hvad, gutter, jeg tænker lidt, jeg vil stoppe dagens episode her. Så hvis det er, at I mange gerne vil se mere af det her fishing simulator, og eventuelt se mig, hvor jeg prøver at fiske omkring Eruption Island, så smid videoen et like ud over det, så skriv en kommentar ned i kommentarfeltet. Eventuelt det er skrive torsk eller en anden, så ved jeg at sætte med indtil nu, ikke også? Og så som sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtiden, og så vil jeg sige, mit navn er Torskald, og vi kæmpe stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!